Hej Mogens. Hej. Jeg vil lige komme ind til dig, fordi det er jo i morgen, at du skal... Kommunerne oplever i stigende omfang flere og flere ældre, som skal behandles. Samtidig med har mange af dem også multisygdomme. Og så sker det samtidig med, at der nedlægges sengepladser i kommunerne. Derfor kræver det et stigende behov for overblik og prioritering i kommunerne for at få enderne til at nå sammen. For at få en bedre overskuelighed har Pallas Informatik i samarbejde med Nyborg og Hillerød Kommune udviklet en ny digital CareTime-oversigtstavle til opgavestyring. Med tavlen så har vi fået en mere effektiv planlægning og dermed også en udførelse af det arbejde, vi går og laver. En kæmpe lettelse i at kunne taste et sted, og så ligger det ude på alle skærmene. Så i forhold til koordinering teamsene imellem har det været en rigtig, rigtig stor hjælp. Skærmene er designet til plejecentre, rehabiliteringssteder, akutpladser, bosteder eller psykiatrien. Systemet giver et hurtigt og sikkert overblik over brugeren eller beboeren og patienterne. Vi er på rehabiliteringscentret i Nyborg. Her er lederen af centret i gang med at gennemgå centrets beboere på Pallastavlen. Her har de haft tavlen i brug i 6 måneder. Tavlen giver et godt overblik, hvilke arbejdsopgaver der er hos beboerne, og et rigtig godt styringsredskab, især for de patienter, som skal til behandling eller ambulant undersøgelse under indlæggelsen. Rent planlægningsmæssigt, så kan vi være på forkant og sige, har vi styr på borgeren, der skal derud? Har vi styr på transporten? Har vi styr på, at pårørende er orienteret? Sådan så, at vi ved, at borgeren kommer til den rigtige undersøgelse, det rigtige sted og på det rigtige tidspunkt. Som en ekstra god feature indsætter man små ikoner ved hver beboer, så man tydeligt kan se, om der er specielle behov for den enkelte. Og det viser, at de små ikoner forklarer mere end ord. Altså nogle af tingene, kan man sige, så undgår vi jo at skrive. Vi laver et ikon i stedet for og kan se, at her er der en problemstilling, som vi skal tage højde for, når vi træder ind på borgerens stue. Så vi sparer bogstaver, og ikonet bliver lige så stille og roligt genkendt, jo mere vi får brugt systemet. I Nyborg er gennemgangen ved at være forbi. Og med det samme, når de nye data er tastet ind på tavlen, kan centrets planlægger se, hvad der er sket, og kan bruge det aktivt i planlægningen af centrets aktiviteter. Det er funktionelt. Det har rigtig stor betydning i ressourcestyringen af stedet. Altså jeg synes, det system, vi har fået med Pallas, det virker som om, at det bliver rigtig intuitivt for os. Og så virker det også som om, at vi stadigvæk har mulighed for at påvirke systemet og videreudvikle det. Og det er en væsentlig faktor, synes jeg. Sygeplejerske Marianne Sørensen har på morgens gennemgang set, at Mogens skal til behandling på sygehuset, og vil derfor lige opdatere ham på, hvordan det ser ud. For Marianne Sørensen er det et uvurderligt værktøj i dagligdagen, da man hurtigt kan få et overblik. Vi har et meget mere hurtigere borgeroverblik, og jeg bruger det hver eneste morgen, jeg kommer, eller eftermiddag, lige til at danne mig et indtryk af, om der er sket noget sådan lige hurtigt. Så en kæmpe lettelse i at kunne taste et sted, og så ligger det ude på alle skærmene. Så i forhold til koordinering teamsene imellem, har det været en rigtig, rigtig stor hjælp. Hos Pallas Informatik er man klar med integration til flere omsorgssystemer, samt integration af CareTime opgavestyring. På tavlen kan man også få Pallas Informatiks løsning til tidlig opsporing. Både i Nyborg og hos Hillerød Kommune er man sikker på, at man får stor gavn af systemet i fremtiden. Det er sådan, at vi i 2016 skal flytte ind i et nyt sundhedscenter, og der kunne jeg faktisk godt se muligheden for, at man på patientstuerne eller borgerstuerne har tavler, sådan så at borgeren også selv kan følge med i de aftaler, der måtte være. Og hermed kan bruge, hvad skal man sige, interaktionen mellem skærme inde på kontorerne og så skærme ude på borgernes stuer. Vil du vide mere om, hvordan CareTime kunne hjælpe i jeres kommune? Så kontakt Pallas Informatik.